Kan I huske det? Alubakker, moviebox, bølgepomfrit, lørdagskylling. Den her, væk med den, der er til 4 personer. Et kyllinglov per person, lidt grøntsager. Så tager jeg løget, så tager jeg hvidløget, så tager jeg kartoflerne. Her har jeg taget 2 chilier, så jeg giver dem sådan en lille snit her. Stenen er stærke. Vi beholder det sådan her og lægger dem med ned i. Så giver det en lille smule smag. Dem, som ikke ønsker den stærke chili, lader være med at spise den. Ikke? Så skal vi have lavet vores marinade. Tag vindruekerneolie, 2 dl. 1 spiskefuld hvid balsamico, for at give den en lille anelse syre. Jeg tager 1 spiskefuld soja, 1 dl olivenolie. Salt, peber. Skal have lidt paprika i, ikke? I stedet mellem 2 og 4 spiskefulde, alt afhængig af, hvor meget man er glad for paprika. Man får sådan en mørk og lækker rød paprika her. Eller marinade. Udover. Vender det godt rundt. Igen er det her en ting, der jo sagtens kan laves om morgenen. Så når man kommer hjem, sætter man det i ovnen og leger med børnene. Sådan. Så er den parat. Jeg vil lige give det et lille smule ekstra salt på skinsiden. Så er der lørdagskylling. Sætter vi den i ovnen. 45 minutter. Tjekker det, og vi skal have et kvarter mere. Lørdagskyllingen er kommet ud. Fedtet kan bare sagtens hældes fra. Skal ned her. Helt saftig herinde. Helt saftig. Lørdagskylling 2014.